Jeg spiller Minecraft, indtil dette skete. Jeg startede med at mine noget træ for at kunne få de basale materialer. Så miner jeg simpelthen de der buske med bær i. Indtil det var, jeg havde 32. Og det var meget heldigt, fordi der var præcis 32 i det her mine. Jeg gik altså ud for at udforske verdenen lidt, og jeg fandt denne lille cute ø. Jeg startede med at mine, sådan så det var, at jeg kunne få de basale redskaber. Og det gik fint nok. Så jeg mener noget, som det hedder på dansk. Så lavede jeg et crafting table. Og så lavede jeg bare nogle pinde. Og lavede nogle af mine logs om til planker. Og så lavede jeg altså en fence. Men nu laver jeg en hakke. Jeg mener altså noget af det her diorite. Og det gik fint nok. Men det var sindssygt meget af det, som I kan se nu i hotbaren på mig. Heldigvis kom jeg ud til dette sten, som der var mine 3 stykker af. Sådan så det var, jeg kunne lave en pickaxe. Eller en hakke. Så gik jeg altså ned for mine lidt mere sten. Jeg lavede de andre redskaber, jeg manglede. Der var stor af for eksempel en økse. Og en furnace. Jeg droppede altså min træpickaxe, fordi den var ubrugelig. Jeg løb altså ud for det der ø, for at kunne explore lidt mere. Jeg svømmede i super duper lang tid. Og det var altså lidt irriterende. Så endte altså med at snide en lille bitte smule. Men det er altså den eneste gang i denne video. Men som det er, I kan se her, så tog det altså ekstremt lang tid. Så det var jeg altså glad for, at jeg gjorde. Og det bliver endnu ved, men jeg var altså et ocean monument. Er du sindssygt, mand? Heldigvis fandt jeg en ø her. Og så begyndte jeg altså at svømme for resten af tiden. Lige om lidt. Jeg nåede op på øen. Og så gik jeg altså lidt rundt. Jeg minede noget træ og fandt det her mega seje meteorkrater. Jeg minede noget gravel for at kunne se om jeg fik en flint. Det tog altså virkelig lang tid. Heldigvis lykkedes det. Så svømmer jeg lidt mere, fordi det bare er sejt at gøre. Jeg fandt simpelthen den her lille single piratskib. Der var det her læderbeskyttelse i skibet og en hel masse andre ting. Og endda rådent kød. Men det tog jeg altså ikke. Jeg spiste nogle kartofler, fordi at det smager godt. Og jeg skulle have det til aftensmad. Så svømmer jeg altså ind til dette rum. Og der var altså ikke særlig meget derinde. Men der var ikke kun 2 kister, der var 3 kister. Og denne kiste var fuldstændig vild. Jeg tog selvfølgelig alle materialerne i den. Fandt den tætteste ø og minede min båd. Jeg sejlede det her skelet og fik det til at skyde efter mig. Men så blev jeg ramt af det andet, og de blev simpelthen uvenner for livet. Og begyndte at slås til døden. Jeg droppede ned i det her hul for at kunne se, at jeg fandt noget godt. Uheldigvis gjorde jeg ikke. Men der var den her underlige demsadut, som sprang i luften. Så lavede jeg altså mine redskaber bare lidt bedre. Det bestod for eksempel af et sværd og en pickaxe og armor. Efter jeg havde craftet alt min beskyttelse, så besluttede jeg sig for at vente et lille stykke tid, fordi at jeg lige skulle ud og tisse. Men så var der simpelthen en enderman herinde. Det var en eller anden stor sort kreatur. Der droppede altså en enderpearl. Jeg prøvede mine lidt videre for at se om der var andre diamonds eller kreaturer i nærheden. Jeg fandt det her dirt, som så lidt underligt ud. Og der var hundredvis af blazes derinde. Det var farligt, så jeg craftede et skjold til at beskytte mig selv med. Så var jeg altså i gang med at dræbe dem. Jeg var lige ved at dræbe alle blazesne, indtil jeg blev ramt. Og der var simpelthen gået ild i mig. Det skadede virkelig meget. Og jeg begyndte bare at hakke løs på dem. Men så døde jeg. Heldigvis tog det mig noget tid at stack op igen.
Men jeg fik alle mine ting tilbage, plus lidt mere. Jeg ved ikke hvorfor mit game lagger lidt. Men der var simpelthen der kæmpe store gap. Men heldigvis havde jeg nogle elytras, eller nogle vinger som det hedder på dansk, så jeg bare kunne flyve over på øen, men nu hvor der var det der kæmpe stykke mellemrum. Jeg tog op i de der tårne for at ødelægge alle deres ting, og det har jeg nu gjort. Nu var det bare tid til at dræbe Enderdragen. Det tog lidt tid, men det lykkedes heldigvis. Der var desværre denne underlige Enderman, som jeg har prøvet at dræbe, men så skete det. Heldigvis synes jeg, det var fair, at jeg lige kunne flyve over i kreativ for at få mine ting tilbage nu, hvor der var alligevel havde dræbt Enderdragen. Og det var alt for denne video. Like og subscribe, hvis du godt vil være med for Sonji-kanalen.